Nu er vi så kommet til det punkt, hvor vi skal begynde at udfylde et magisk kvadrat. Det jeg har tegnet her, det er et 3x3 magisk kvadrat, fordi længden er 3 og højden er 3. Fordi 3 er et ulige tal, så kalder vi det her for et ulige magisk kvadrat. Lad os lige huske på, at det der gør det magiske kvadrat magisk, det er fordi, at summen af søjlerne, hver søjle enkeltvis, giver det samme tal, uanset hvordan man lægger dem sammen. Altså den her giver det samme, den her giver det samme, og den her giver det samme. Det samme gælder, hvis vi tager summen af hver enkelt række, og summen af hver enkelt diagonal. Det tal, man så får, det er det, vi kalder for den magiske sum. Nu skal vi altså til at udfylde et magisk kvadrat på sådan en måde, at den magiske sum altså forbliver den samme, ligegyldigt hvordan vi lægger tallene sammen. Det kan man gøre på mange måder, og det jeg vil præsentere for jer nu, det er en kogebog, som vi har valgt at kalde for Skråt op med magiske kvadrater. Og det vil I nok kunne se om et øjeblik, hvorfor vi kalder det det. Det man skal gøre, det er at man skal udfylde de her 9 felter, og jeg vil starte med tallene fra 1 til 9. Så det man starter med, det er, at man starter med det første tal i rækken, som her er 1. Det man skal sætte det er altid i øverste række i det midterste felt. Det vil sige, at jeg sætter mit 1-tal her. Det jeg så gør, det er, at jeg går skråt op. Det er det, der er hovedreglen hele vejen igennem i denne kogebog. Så jeg står i det her felt, og så går jeg skråt op. Så havner jeg heroppe. Så havner jeg udenfor op i toppen. Det jeg så gør, det er, så springer jeg ned til feltet i bunden. Det vil sige, at jeg hopper herned. Så hernede sætter jeg mit 2-tal. Sådan. Det jeg så gør nu, det er, at jeg går skråt op. Så havner jeg herude. Det der nu er sket for mig, det er, at jeg er havnet uden for kvadratet i siden. Det jeg så gør, det er, at jeg hopper over til modsatte side. Så jeg hopper herover. Her sætter jeg så mit 3-tal. Igen går jeg skråt op. Jeg havner nu op i det felt, jeg startede i. Det vil sige altså et felt, der er optaget. Havner jeg i et felt, der er optaget, så går jeg tilbage til der, hvor jeg kom fra, og så går jeg en plads ned. Det vil sige, her sætter jeg så mit 4-tal, for det er der, jeg er nået til i rækken. Igen, mit udgangspunkt er at gå skråt op, så det gør jeg. Og i det her tilfælde, der havner jeg faktisk i et felt inden for kvadratet, som er ledigt. Så her sætter jeg bare mit 5-tal. Her er der så at sige ingen problemer. Igen går jeg skråt op, og havner nu i feltet heroppe i hjørnet, hvor der igen ikke står nogen. Herfra går jeg så skråt op, men nu havner jeg uden for kvadratet både i siden og op og nede. Så når jeg havner herude, som er helt uden for kvadratet, om man så må sige, så går jeg tilbage til der, hvor jeg kom fra, og så er en plads ned. Det vil sige her. Sådan. Så fortsætter det næste tal, jeg er kommet til, det er 8. Og det jeg gør, det er, at jeg går selvfølgelig skråt op, det er altid mit udgangspunkt, og så havner jeg her. Det vil sige, at nu er jeg havnet uden for kvadratet i siden, derfor hopper jeg over til modsatte side. Sådan. Mit næste og sidste tal, det er 9. Og jeg går som sagt skråt op. Det der sker, det er, at jeg havner uden for kvadratet i toppen, og derfor går jeg ned til bunden. Sådan. Nu har jeg så fået udfyldt mit kvadrat, og den måde, man så selvfølgelig kan tjekke på, om vi har fået et magisk kvadrat, det er ved at lave nogle små stikprøver, det vil sige, at vi laver små tjek. Så jeg tager for eksempel min første række, og så siger jeg 8 plus 1, det er 9. Lægger 6 til, 9 plus 6, det er 15. Det vil sige, at summen af de 3 tal er 15. Og hvis det her er et magisk kvadrat, så skal summen af 3 plus 5 plus 7 altså give 15. Summen af 4 plus 9 plus 2 skal give 15. Summen af 6 plus 7 plus 2 skal give 15. 1 plus 5 plus 9 skal give 15. 8 plus 3 plus 4 skal give 15. Samt diagonalerne, det vil sige 6 plus 5 plus 4 skal give 15. Og 8 plus 5 plus 2 skal give 15. Og der kan jeg fortælle jer allerede nu, at det kommer til at passe, men hvis I er i tvivl, så kan I eventuelt prøve selv. Det der lige skal siges med den her kogebog, nu har vi set, at den virker for et 3x3 magisk kvadrat, altså et ulige kvadrat. Det der er det specielle ved den her kogebog, skråt op med magiske kvadrater, det er, at den virker for alle ulige kvadrater. Det vil sige, man kunne også
bruge den her kogebog til at udfylde et kvadrat, der for eksempel var et 5 x 5, det vil sige, at siderne var 5 lang og 5 høj, eller 7 x 7, hvor siderne så var 7 lang og 7 høj, og så videre, så længe man bare bruger det for et ulige magisk kvadrat.